Det var slutningen af den schweiziske nationalmelodi, vi kommer ind på. Men lad os endelig håbe på, som man sluttede i TV-avisen, at det bliver en fornøjelse. Først og fremmest for de 4-5.000 danske tilskuere, der er her på Wankdorf Stadion i Bern. Men også for de mange, mange danske seere, som i aften har lejlighed til at følge denne kamp direkte. Og vi har en nyhed. Ja, her har de, hvordan stillingen er i gruppen. Der er tre hold, der har spillet i en kamp. Alle har 2 point. Og det siger en hel del om kampen her mellem Schweiz og Danmark, hvor betydningsfuld den er. Men lad os skynde os med at sige, at Danmark stiller med nøjagtigt samme hold, som mødte Norge og slog Norge med 1-0 liderspang for 3 uger siden. Her er det schweiziske hold. Nummer 4, Egli, skal tage sig af Bregy, og nummer 3, In-Albon, skal tage sig af Michael Laudrup. Og så har man fremme Geiger og Zwicker. Undskyld, Brigger og Zwicker, som skal prøve på at overrumple det danske forsvar. Og her har vi så det danske hold, og som jeg sagde før, fuldstændig det samme hold, som spillede mod Norge for 3 uger siden i København Idrætspark og vandt med 1-0 mod 0. Der var diskussion, om det skulle være Kim Christofte eller John Sivebæk, men det blev altså Christofte. Og nummer 7, Jens Jørgen Bertelsen, spiller i aften sin landskamp nummer 50. Og her har vi den britiske dommer, den engelske dommer, han hedder Midgley. Og ved siden af ham er med bolden Michael Laudrup og Preben Elkjær. Og efter 1-0-sejren over Norge, så kan denne landskamp mod Schweiz på Wankdorf Stadion i Bern med en ny dansk sejr bringe os yderligere et vigtigt skridt mod slutrunden om verdensmesterskabet i fodbold i Mexico i 1986. Men det kan blive så vanskeligt, at vi skal være glade for uafgjort. Schweiz er vældig motiveret efter 1-0-sejren på udebane over Norge, også selvom det afgørende mål blev scoret på straffespark. Schweizerne scorede i Oslo allerede efter 4 minutter spil, og så holdt de denne 1-0-føring i 86 minutter. Det viser, at schweizerne har en meget stærk defensiv. Men i aften skal de altså frem på banen. Det er dem, der skal skabe kampen, og forhåbentlig skaber det åbninger for danske kontraangreb. Og en kamp på udebane i en kvalifikationsturnering, det er jo altid en alvorlig sag. Men lad os nu se. Der er ingen tvivl om, at vi bliver vidne til en forsigtig dansk start. Og her var de lige ved at overrumple os allerede efter 10 sekunder spil. Ja, som jeg siger, en forsigtig dansk start for at få schweizerne frem på banen og lukke op på danske kontraangreb, som er det danske landsholds styrke. Og så bliver det selvfølgelig også nødvendigt med en bedre udnyttelse af målchancerne, end Danmark gjorde mod Norge, hvis vi skal have point hernede. Og hånden på hjertet, ja. I international fodbold, der er det jo ikke tilstrækkeligt at spille godt. Man skal også have lidt held og medgang for at vinde, især på udebane.
er der dømt omkast, svejseren nummer 6. Hans Hermann gik for langt frem på banen. Jeg sagde før, der er en 4-5.000 danske tilskuere. Der kan være 58.000 på Wankdorf Stadion i Bern. Der er vel omkring en 35-40.000. Så 10% danskere er her. Og de har sat deres præg på Bern hele dagen. Det kan jeg godt love dem for. De er sejlet op ad åen, og det er Danmark. Det er Danmark ole ole. Og Schweiz, det er et tegneseriehold. Men jeg tror nok ikke, det er noget tegneseriehold. Vi skal passe på dem her i starten. Sætter os på den. Så er tilsyneladende et langt indkast fra nummer 6, Heinz Hermann. Ja, Hermann en farlig spilopbygger. Ja, der er klart hans frispark, og der er også fløjte for det. Frispark til Claus Berggreen. Jesper Olsen. Og så er den offensive bak Schallibaum. Hermann Elkjær. Har Laudrup med i højre side, men svejseren også hjemme. Det er Jesper Olsen. Vist nærmere mål end Ole Qvist regnede med. Men en eksplosiv, her ser vi det gentaget, 18 meter forbi. Men en eksplosiv svejsisk start, absolut. Ligesom vi startede mod Norge, uden at få noget ud af det. Lad os håbe, at svejserne heller ikke får noget ud af det. Jan Mølby. Vi kan Laudrup. Christofte. Ivan Nielsen, Elkjær,
Her har vi spilopbyggerne svejserne, nummer 6, Heinz Hermann. Men to meget offensive bakkartsvejserne her, nummer 2, Schallibaum. Ja, vores midtbane holder sig hjemme, og det er nok klogt her i starten. Vi kan se, at Søren Busk tager sig den farlige nummer 9, Jean-Paul Brigger. Ivan Nielsen tager sig nummer 8, 50-kampjubilaren Barberis. Og Søren Busk tager sig af nummer 11, Zwicker. Svejserne har fået ordre på aggressivitet og kamp for første sekund, og det er de fuldt indtil nu. Ja, der er fløjt på frispark, Jesper. Og igen, den farlige Hermann. Jørgen Bakker, Søren Busk, han turer ikke andet. Og den fører Morten Olsen, Jens Jørgen Bertelsen, landskamp nummer 50. Scoret et mål, og det var allerede da han spillede 10 landskamp eller noget i den retning. Mod Spanien i Cadiz. Brigy. Eller var det In-Albon, der er det gentaget her. Hurtig resolut aflevering til midten. Zwicker. Jens-Jørgen Bertelsen. Jesper Olsen. Og Jens-Jørgen Bertelsen. Michael Laudrup. Søren Busk. Morten Olsen. Jesper Olsen. Og et solidt godt hjemmepublikum er jo også altid en god støtte for spillerne. Brigger. Schallibaum. Jesper Olsen. Elkjær. Laudrup med på fløjen. Og der kommer Jens Jørgen Bert. Og den rammer Francis Fod og går til hjørnespark. Ja, sådan en kontra, som vi ser den her. Jens-Jørgen Berg. Det er altid farligt, når forsvarerne kommer vejen for at skud. Det har vi oplevet selv nogle gange. Åbningskampen mod Frankrig, for eksempel. VM.
Olsen. Ja, klart frispark kan holdes i arm af nummer 8, Barberis. Lige ved at tage dommeren et udmærket skud af Jan Mølby. Udmærket skud af Jan Mølby der. Så frisparket via John Bertelsen. For længst af Schweizisk hoved af Hermann. Og så lige mellem dommeren og Olsen. Morten Olsen til. Der tager Geiger. Sikkert som altid. Kan Laudrup. Og Ibn Elkjær. Fordelsregel siger dommer Midgley fra England. Teknisk udspiller, også med en god taktisk forståelse, meget disciplineret. Som vi slap godt fra. Morten Olsen. Nå, Berggreen. Næh, svejserne giver os ikke meget plads. De markerer os tæt, er over os lige så snart de selv har mistet bolden. Den taktik, som deres cheftræner Paul Molbisberg har lagt for at bede dem om at følge. Så Schallibaum rykker over i højre siden. Og her er Egli, der skal passe på Elkjær. Målscorer mod Norge på straffesparket. Laudrup.
Ja, jeg godt set, at Berggreen godt med ned og tager sin mandsopdækningsopgave. Hjælper godt i forsvaret. Og andet svejstiske hjørnespark. Ja, tankerne ikke forbi nu. Det er George Brigge, der tager sig af det. Altså vores holdopstilling skal vi lige tage den. Ole Qvist på mål. Bagefter forsvarskæde, Søren Busk, Morten Olsen, Ivan Nielsen og Kim Christofte. Midtbanen, Jens Jørgen Bertelsen, Claus Berggreen, Jesper Olsen og Jan Mølby. Og fremme Michael Laudrup og Preben Elkjær. Ja, bolden skal ligge stille ved udsparket, siger dommer Midgley fra England. Så sparker Morten Olsen stedet for. Og Ole Qvist med sin succestrøje nummer 20 på ryggen, eller succesnummer i hvert fald. Den spillede han med i Frankrig, og den har han bedt om at få lov til at bibeholde i disse VM-kvalifikationskampe. Man har lov til at være overtrådt. Jørgen Bertelsen. Christofte. Ej, grimt frispark. Lavet af bakken. Schallibaum. Smart for Schallibaum. Ja, det gjorde afs. Og samtidig taler dommeren med nummer 2, Marco Schallibaum, som åbenbart vil komme med en bemærkning. Vi ser taktningen gentaget. Fuldstændig glidende takning, kun ude efter benet. Christofte har spillet bolden forbi ham. Morten Olsen. Søren Busk og Ivan Nielsen med i højre siden. Og Mølby helt over til højre ved sidelinjen. Så Morten Olsen fri i venstre side. Ja, nu er det opdaget af svejserne. Søren Busk må tage en ekstra vending. Ivan Nielsen. Søren Busk. Og så igen et frispark her af svejserne. Det var nummer 8, Umberto Barberis, som jubilar med sin 50-20. kamp. Jo, det er et spørgsmål om, hvilken linje den engelske dommer Midgley lækker, hvor meget han vil tolerere. Det er Jørgen Bertelsen. Christofte. Elkjær. Ja, typisk træk Elkjær. Og den, han synes åbenbart, at han appellerer lidt på strafspark, tror jeg. Men okay, Jørgen sparker foran, der fremtrunget. Ja, der er hånd på, siger Elkjær. Men så er spørgsmålet om forsættet, er der. Midtlig stod godt placeret. En af de typiske frække hurtige reaktioner fra Elkjær. Ind i en snæver position alligevel for en skud. Barberis. Ja, vi tør næsten sige, at det eneste, der ikke måske, det er svejserne score først, for så får vi det ekstra svært. Det fik nordmændene at føle i Oslo. 86 minutter kunne de forsvare det 1-0 forspring.
som om vi går lidt længere frem på banen nu her, da der er spillet par 20 minutter. Frem for at prøve at fortjekke svejserne. Hans Hermann. Store spilopbygger. Og så får Søren Busk gule kort for denne takling af Hans Hermann. Nu vil han åbenbart ikke tåle mere, den engelske dommer. Jeg synes, taklingen af Christofte var lige så god. Men han er farlig, den høje blonde spilopbygger nummer 6. Hans Hermann fra Grasshoppers. Rykke længere frem på banen i bare et forsøg på at fortjekke svejserne, så de ikke får bygget spillet op. Og så dominansen væk fra den svejsiske midtbane i John Bertelsen. John Busk. Morten Olsen. Ja, den er for langt til Elkjær. Og Egli, hans overfrakke, følger ham. Jørgen Bertelsen. Elkjær. Ja, det er en svær bold at få fat i. Han spiller Zwicker. Han fører Wehrli. Ja, vi skal gå tættere op til svejserne, siger målmand Ole Qvist. De har dem for meget spillerum, de får lov til at trække med bolden, kom i skudposition. Han fører Ove Wehrli. Arbejder for os. Vi skal spille forsigtigt. Schweizerne må for alt i verden ikke komme foran. Og Morten Olsen med helt fremme her. Og fremtvinger Jørgensbak. Jo, det er som om vi er ved at gå i offensiven nu. Schweizerne har øvrigt kun lavet 2 mål i årets 6 landskampe. 1-1 mod Polen og så 1-0 over på straffespark. Mens deres modstandere har scoret 10 gange, så målfarlige er schweizerne normalt ikke, men er så stærke i defensiven. Oh, et dejligt helt flugter her af Jan Mølby. Men desværre lige på Carl Engel ser det gentaget. Det kommer Mølby, dejlig venstrevindskud. Jens-Jørgen Bertelsen. Jesper Olsen. Ja, det gør ikke noget, vi forsøger at skyde.
Laudrup. Forsøg at finde Elkjær. Mølby til Michael Laudrup. Det er som om der var hånd på derovre nummer 3. In-Albon, han der skal passe på Michael Laudrup. Han tager sig i hvert fald også til hånd. Men de er ikke fornøjet med Jørgen Bak. Dommeren og spillet fortsætte. Jens Jørgen Bertelsen. Og skift til Christofte. Jørgen Busk. Det er frispark hos det svenske publikum Egli, men det skal tages om. Det er ikke taget fra det rigtige sted. Spillet en halv time. Stillingen stadig 0-0. En understregning af svejserne er en svær modstander. Jesper Olsen. Der er lige helt på Berggreen desværre. Hermann her skaber elegant plads for Wehrli. Meget nøjagtig den engelske dommer Midgley med vorn. Frispark skal tages. Indkast til ligeledes. Fortjekker Svejseren langt op på banen. Ja, klart frispark mod Mølby. Lavet af nummer 7, Bregy. Yeah.
spiller snusfornuftigt, vældig spillet af svejserne. Brigge fyldes gang på gang. Han er lokalspiller fra Young Boys her i Bern. Den eneste landsholdsspiller på holdet, i hvert fald jeg, her fra Bern. Det er deres hjemmebane, Young Boys hjemmebane, den her Wankdorf stadion. Ja. Elkjær vil godt have benyttet fordelsreglen der, for von Friedbakke. Vi har svejserne 10 yards væk. Jørgen Bertelsen er der, Jesper Olsen er der, Jan Mølby. Og lige til en svejs, og det var ikke særlig smart det der. Og et grænt frispark der, han fører Wehrli mod Claus Berggreen. Ja, der er mange grænt frispark. De har fået over, der får at spille hårdt, svejserne også. Det er Jørgen Bertel. Ivan Nielsen. Det er Fogel. Det er Jørgen Bertel. En lille elegant tekniker, han spiller Zwicker nummer 11 der. Læg fra driblinger. Og så... Ja, han tager et par danskere hver gang. Og det er bak nummer 2. Schallibaum, som går med helt op i angrebet. Virkelig offensiv bak. På Schallibaum, som det går ud over, vi ser taklingen her. Bak over akillesenen, og det er det, der går rundt, og så taler dommer Midgley med Christofte. Det er om at dæmpe spillet. Og vi ser det gentaget her fra en anden vinkel, og der er spark bagfra ind i akillesenen, netop det mest ømme punkt, der overhovedet kan rammes.
Ja, jeg ser international fodbold til her. Berggreen og Jesper Olsen med i venstre siden. Christofte og på hjørnespark. Femte danske hjørnespark, rejserne har to. Og Jens Jørgen Bertelsen går ud for at sparke. Mangler 5 minutter. 6 minutter måske. Lagt lidt tid til at dommeren. Elkjær. Berggreen. Rigtig nogen med på fløjene. Spillet bliver forlukket. Elkjær, Mølby. Vi kan Laudrup. Og Søren Busk. Ja, der også skal lidt kast der, helt klart. Bolden skal slippes over hovedet. Han slog den ned i jorden, og Schweizerne får det helt korrekt. Det var nummer 8, Barberis, som scorede her på hovedstødet fra Ivan Nielsen. Vi ser det gentaget. Bolden glimrer ind der, og så Ivan Nielsen er kun lige akkurat for snittet med hovedet. Og så kommer Barberis med en halvflugter uden chance for Ole Qvist. Oha, her lige før første halvleg slutter, næsten det eneste ikke meget ske. Og hvis det er gentaget her, kommer ikke højt nok op i luften. Ivan Nielsen får ikke ramt på den. Og lynhurtigt udnyttet af Barberis. Og det var altså 50-kamp-jubilæren for Schweiz, der her bragte schweizerne foran. Et ubehageligt tidspunkt her lige før første halvleg slutter. Og nu får vi det svært. Der er offside for Berggreen. Ja, der er fløjte for offside. Ja, det kan man kalde et jubilæumsmål af Barberis. Hans 7. landskampmål. I øvrigt, de 50 landskampe.
Olsen. Og det er Jesper Olsen. Oj, Michael Laudrup, der kommer helt ind midt foran målet. Og Elkjær har fået skrum. Og ligger og bryder sig i smerter nede, vi ser det gentaget her. Jesper Olsen. Og så et ordentligt skrum fra Egli, som er meget hård spiller, meget hårdfør selv. Og her en bold, der absolut ikke er nogen chance for. Jeg tror, det er Jens-Jørgen Bertelsen, eller er det Michael Laudrup? Michael Laudrup var det. Luften slået ud af Preben Elkjær. Jeg tror ikke, det er værre. Det var lige ved at blive en chance for Jesper Olsen her. Og får chancen en gang til. Og der kommer Laudrup, men presses bagfra, så han ikke kan komme på skudhold. Jo, de har fået at vide, at de skal passe på Elke, og som sagt, nummer 4 Egli, han er en hård hund, en ubehagelig mandsopdækker. Berggreen. Det kan Laudrup. Men tre svejser op, om det er for meget. Kommer godt igen. Jens-Jørgen Bertelsen altid i position, altid at finde. Morten Olsen. Jesper Olsen. Berggreen, Jørgen Bert, Morten Olsen, Christofte, et elegant træk. Ja, han holdes langt, langt væk fra bolden, men det bliver Trejsen, der får frisparket. Det var Egli igen. Jeg er ikke enig med Midgley i den kendelse. Nyder dommer Midtjylland Fløj. Det var første halvleg 1-0 til Schweiz. Og det er ubehageligt, når vi skal over til de næste 45 minutter. Og man forstår glæden, begejstringen hos de schweiziske tilskuere. Det er absolut helt sikkert. Og de har spillet os rigtigt. De har fortjekket os. De har ikke givet os ro til at spille bolden. Og her jubilaren, 50-kamp-jubilaren, der scorede målet til 1-0 for Schweiz. Vi får det svært i de sidste 45 minutter. Så jeg tror, at vi trænger til at slappe af med en anden underholdning, og det får de fra København, i det vi har noget windsurfing, brætsalas, kalder vi det også, som vi har fået hjem fra Amerika, og det kan de forhåbentlig slappe lidt af med i de næste 9-10 minutter, mens spillerne holder pause her i Wankdorf Stadion i Bern. Ja, og som de kan se, så har vi lige netop fået spillerne på banen nu den anden halvleg, og de får gentaget første halvlegs mål,
til 1-0 til Schweiz, 2 minutter før pausen. Langt udspark fra målmanden. Ingen ændringer på de to hold, Jens-Jørgen Bertelsen. Mister bolden her. Det er den farlige Schallibaum, så i venstre siden til den lokale Bregy her fra Young Boys. Ivan Nielsen, der ikke får hovedet tilstrækkeligt på. Den går lige ud til jubilaren Barberis. Og så er katastrofen sket. Schweizisk føring 1-0. Men jeg har i pausen fået en glædelig meddelelse, som måske kan bringe humøret lidt op derhjemme. Norge spiller i aften mod Irland i Oslo. Og den kamp har Norge vundet med 1 mål imod 0. Målet scoret af Paul Jakobsen i slutningen af første halvleg. Det er ligesom det hjælper lidt på det, for Irland var efter sejren over Sovjet pludselig kommet op i favoritrækken til dem, der skulle med til Mexico. To hold skal fra vores gruppe med til Mexico, men nu bliver det meget, meget mere lige, meget, meget mere jævnbyrdigt og måske meget, meget mere farligt. Men det siger altså også, at det hold, der vinder her på Wankdorf Stadion i Bern, de kommer i spidsen i gruppe 6 med 4 point foran Norge, som nu har 3 point. Men Norge har efterhånden spillet halvdelen af sine kampe og har kun én hjemmekamp tilbage. Det er mod Danmark næste år i oktober. Men alligevel en udmærket håndtrækning fra norsk fodbold til dansk fodbold. Først 1 point tager de fra Sovjetunionen, og i aften tager de 2 fra Irland. Så nu er det altså op til vores 11 her de sidste 45 minutter selv at sørge for, at vi får de nødvendige point. Så det bliver os, der kommer i spidsen. Men svejserne har absolut spillet en god første halvleg. De har fortjekket os, ikke givet vores spillere nogen som helst fred eller ro. Har været over dem hele tiden, så vi ikke har kunne få bygget spillet rigtig op. Og selvom vi har haft masser af spillere, også i visse perioder haft overtaget, har vi faktisk ikke skabt os målchancer, der var så farlige. Så Schweizens Elkjær offside. Og selvom det schweiziske mål var lidt heldigt og med lidt dansk hjælp, ja, så kan vi nok ikke beklage os, for det var det, vi gik på banen for at forhindre i de første 45 minutter, at schweizerne scorede. Spørgsmålet er, om de nu vil slippe offensiven. Og så det er Brigger. Ingen tager sig af ham. Og så Bjørn og Spak. Det var Søren Busk, der fik reddet i sidste øjeblik. Han fik lov til at løbe fuldstændig usigneret. Her Brigger her jo ingen regne med, at han nåede den. Men her kommer så Søren Busk, eller er det Ivan Nielsen? Offside. Ja, klar offside. Vi har jo fået det officielle tilskuertal i pausen også. 38.000 tilskuere, og det er et usædvanligt stort tal i Schweiz. Altså her blandt den 4-5.000 danskere, som man ikke har hørt så meget til i de første 45 minutter, hvor vi har været i trængsel. Men der er ikke foretaget udskiftninger på de to hold. Men altså Norge indtil videre i spidsen. 4 kampe, 3 point. Men det er stadigvæk små scoringer i denne gruppe. 3-1-0 sejre, nu i aften 4-1-0 sejre, og så en enkelt uafgjort på 1-1. Det er absolut ikke en målrig pulje. Molby, Jesper Olsen, Elkjær. Ja, det er ikke let at arbejde med sådan en bold.
Men vi må heller ikke glemme, at Danmark stadigvæk mangler så gode midtbanespillere som Søren Lerby og Frank Arnesen. Det kan mærkes på holdet. Allan Simonsen også stadigvæk borte. Elkjær. Ja, nu arbejder tiden for svejserne, og som sagt, meget stærkt er de i defensiven. De har i blandt de 8 forsvarsspillere majoritet fra 2 af de svejsiske første divisionsklubber. Hvorimod vores jo er samlet fra mange, mange forskellige klubber. Mange, mange forskellige lande. Det er Sjort Bertelsen. Nej, der er ikke. Vores spillere får ikke tid til at bygge spillet op. Få det til at glide. Det er Barberis. Ja, nu kommer det defensive svejsiske spil frem. Det er der slet ingen tvivl om. Og det kunne de altså køre mod Norge i Oslo. Hvor både Sovjet og Irland satte point til, det kunne de køre i 86 minutter. Det er ikke lyse udsigter. Laudrup også tæt dækket op hele tiden. Schallibaum, Wehrli var det her. Ja, farligt spil af den lokale Brigge. Så er Sepp Pjøntek sendt kende Brylle ud og varme op. En fantastisk fighterindstilling hos svejserne, som man bliver nødt til at respektere sig for. Trænerens ord fra start, fight og aggressivitet, lader ikke danskerne få fred til at bygge spillet op. Pop swish, pop swish, lyder tilskueråbne fra de 38.000 tilskuere. Strålende teknikere. Har gode individualister, der kan noget på egen hånd. In-Albon. Forkert fædrensvar indkastet.
den lokale Brigger. Ja, han er ikke populær med det. Busk. Det er John Bertelsen. Ja, folk skal lige væk fra farzonen. Og så er det Brigge igen. For hjælp af Geiger. Ja, der var Ole Qvisten på halvdistancen. Men uha, de er skam farlige, svejserne. De kan noget alle sammen. Og så skal vi have udskiftning, og det bliver Jan Mølby, som bliver taget ud, og ind kommer Kenneth Brylle her 11 minutter ind i anden halvleg. Kenneth Brylle fra Engel kommer ind og får sin 12. landskamp. Han er topscorer i Holland fodbold. Lad os håbe, at han også kan få scoret her i Bern. Ja, der laves mange grimme frispark. Kedelige eftertaklinger. Ja, han er meget nøjeregn med, hvor det skal være. Og der, der drejer det sig om 2 meter. Det kan godt irritere spillerne, altså heroppe på midten af banen, 2 meter fra der til. Det er jo ikke der, det spiller nogen rolle. Det er oppe i målfelterne. Morten Olsen. Elkjær. Og Engel. Vi markerer slet ikke svejserne tæt nok. Busk, Michael Laudrup. Ja, der er løbet for mange skridt af den frejsiske målmand. Det er der slet ikke nogen tvivl om. Der må kun løbes 4 skridt med bolden, og der er indirekte frispark ind i strafsparkfeltet.
Nu må vi se, om vi kan få noget ud af det. Her ser vi det gentaget. Det er tydeligt, at han løber for mange skridt. Og så diskuterer vores. Lad os håbe, at de får lidt mere fornuftigt ud af det her frispark, det vi så i første halvleg. De svejsiske spillere skal være 9,15 meter væk fra bolden. Jeg synes, de skal længere tilbage. Tæt på det der med at ramme en forsvarer. Målmanden helt udplaceret tager han der stolten og springer til hjørnespark. Oha, der var heldet med svejserne. For længe på bolden, det er Laudrup. Ja, der er offside, offside. Nu klapper offside-spillerne, men vi skal altså også have skabt noget spil. Men tæt, tæt mandsopdækning er der. Barbe. Med en svært til strafstavfelt. Det er Zwicker. Og et groft frispark laver Zwicker derovre for Christofte. Oh, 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 oh. Det er det gentaget her. Han er helt fri. Ole Qvist går godt ud af sit mål og dækker det. Og så her Christofte, men vi ser ikke overfaldet på ham. Ja, tiden går, der er spillet 17 minutter af anden halvleg. Der er ikke engang en halv time til at vende spillet. Barberis, Hans Hermann. Elkjær og passer Egli. Jesper Olsen. Brylle. Der laves også et grønt frispark mod Jens-Jørgen Bertelsen, men vi får det ikke. Og der er ikke også tegn.
så er det igen nummer 11, han Peter Zwicker og Morten Olsen. Jeg tror, det er dejligt langt ud der. Men desværre over. Laudrup der. Ja, lidt ro over spillet. Laudrup. Schallibaum. Og Jørgensbak. Ja, Jørgensbak holdt mange af, men det er faktisk om desværre det enlige mål. Og går helt fejl af den schweiziske målmand. Og der er fløjte for Schweizs frispark. Og den schweiziske målmand Engel ligger nede og vrider sig. Åbenbart faldet uheldigt ned, for der var ingen i nærheden af ham. Lad os se det her. Er støder sammen med en af sine medspillere. Svejserne er hjemme. Det er svært at finde en at aflevere til. Laudrup med Kalle Brylle. Ja, svejserne trækker tiden ud af alt, hvad de kan i øjeblikket. Vi havde nok gjort det samme, hvis det var os, der førte 1-0 i en så vigtig kamp, hvor man med en sejr kan komme frem og blive nummer 1 i en VM-kvalifikationsgruppe. Der må være frispark der. Ja, det er fløjtet. Ja,
Ja, det er ikke de fineste midler, der bliver anvendt. Ubarmhjertig fight efterhånden. Berggreen. Men hvor angreb er ikke gennemspillet til virkelige chancer. Schweizerne spacerer ud efter hver eneste bold. Uret arbejder for dem. Der er ikke engang 20 minutter tilbage. Berggreen. Elkjær, Laudrup. Elkjær. Zwicker der. Og han er en dejlig dribler, hvis man ellers kan se den fra den fodboldmæssige side. Den nummer 11 fra Schweiz. Har kun Elkjær fremme. Ja, der trækker han sig Laudrup, men der har også været mange hårde taklinger. Og igen fløjte for bolden ikke ligger det præcise sted. Så ligger bolden ikke stille. Irriterende petitesser at fløjte, for det er noget, der irriterer spillerne. Og så skal vi have en schweizisk udskiftning. Det er nummer 9, Brigger, der går ud. Og ind kommer nummer 6, Sutter fra Basel.
Jeg tror, det er dejligt langt ud der. Men desværre over. Laudrup. Ja, lidt ro over spillet. Laudrup. Schallibaum. Og Jørgensbak. Ja, Jørgensbak har holdt mange af, men det er faktisk som desværre det enlige mål. Og går helt fejl af den svejsiske målmand. Og der er fløjtet for Schweizs frispark. Og den schweiziske målmand Engel ligger nede og vrider sig. Åbenbart faldet uheldigt ned, for der var ingen i nærheden af ham. Lad os se det her. Ja, støder sammen med en af sine medspillere. Svejseren er hjemme. Det er svært at finde en at aflevere til. Laudrup. Nej, kan det Brylle? Ja, svejserne trækker tiden ud af alt, hvad de kan i øjeblikket. Vi havde nok gjort det samme, hvis det var os, der førte 1-0 i en så vigtig kamp, hvor man med en sejr kan komme frem og blive nummer 1 i en VM-kvalifikationsgruppe. Jørgen Bertelsen. Ah, der må være frispark der. Ja, det er fløjtet. Ja, det er ikke de fineste midler, der bliver anvendt. Ubarmhjertig fejl efterhånden. Berggreen. Men hvor angreb er ikke gennemspillet til virkelige chancer.
Jo, schweizerne spacerer ud efter hver eneste bold. Uret arbejder for dem. Der er ikke engang 20 minutter tilbage. Berggreen. Elkjær, Laudrup. Elkjær. Zwicker der. Og han er en dejlig dribler, hvis man ellers kan se den fra den fodboldmæssige side. Den nummer 11 fra Schweiz. Har kun Elkjær fremme. Ja, der trækker han sig Laudrup, men der har også været mange hårde taklinger. Og igen fløjte for bolden ikke ligger det præcise sted. Så ligger bolden ikke stille. Irriterende petitesser at fløjte, for det er noget, der irriterer spillerne. Og så skal vi have en schweizisk udskiftning. Det er nummer 9, Brigger, der går ud. Og ind kommer nummer 6, Bert Sutter fra Basel. Men afleveringen for lang.
Ja, der er offside for Jesper Olsen. Og så går der lang tid med at få hentet den boldkamp derfor. Og som sagt, det er international fodbold. Man har ikke råd til at forære noget væk, heller ikke nogen sekunder eller minutter til modstanderne. Laudrup. Først holder han ham i armen, og derefter slipper han ham bagfra. Chancen er ikke væk endnu for Schweizerne. Det er Zwicker. Stadigvæk med at skabe hullerne. Opdækningen er tæt. Elkjær, Egli. Og Kenneth Brylle. Det er en vanskelig position, absolut. En vanskelig position. Og så en ny dansk udskiftning her efter 33 mod Følgesæt gentaget her. Ikke meget plads, jeg prøver at overlæse Engel. Det er Claus Berggreen, der går ud. Og ind kommer John Sivebæk fra Vejle, som dermed får sin landskamp nummer 25. Ikke morsomt at komme ind, hvor alle er fuld vigør. Vi skal lige løbe så varmt. Vi kan lavt op. Christofte. Jesper frispark der. Skub i ryggen og benene væk under ham. Ud på, der bliver hjørnespark. Laudrup. Og så
kommer skolden. Ej, der var heldet ikke mere, som vi har sagt tidligere. Men der er vinket for sig. Lad os se her gentagelsen. Han kommer løbende bagfra, synes jeg. Rammer skolden. Og sparker væk. Overfarken og Elkjær, og målmand Engel. Ja, der er også igen skridt mod den svejsiske målmand. Det er fuldstændig rigtigt. Det er fuldstændig rigtigt. Først løber han fire skridt med bold, og så løber han fire igen. Lad os prøve at se det. Jeg tror, vi får lidt mere ud af det denne gang. Og der skulle Brigge lige til at flyve efter Elkjær. Og at Midt siger videre, så er det ud af vandet, hvis han gør den gang til. Og bolden er i nettet, men jeg tror ikke, dommeren har fløjtet. Jeg tror ikke, dommeren har fløjtet. Hvad sker der dernede? Nej, dommeren er ikke fløjt for, at den spil i gang har ved at få den svenske forsvarskæde tilbage. Skal vente, siger dommeren. Ja. De er dygtige til at forsvare, så det må man altså medgive. Og så Brylle. Så en svejsisk udskiftning her, 5-6 minutter før tid. Der kommer Raimondo Ponte fra Krafthopperfest. Meget populære spillere, kan de høre. Målscoren nummer 8, der blev taget ud. 5 minutter, nu skal svejserne forsvare sig. Fejl har det absolut været.
Laudrup. Jesper Olsen. Laudrup. Elkjær. Og en mesterlig redning af målmand Engel. Og her bliver vel igen taget Elkjærs absolut bedste forsøg i denne kamp. Vi kan Laudrup. Og en fantastisk redning af Engel. Løbe med bolden og trække skiden ud. To minutter igen. Jeg tror ikke, vi kan vende det. Nej, et grimt frispark her. Jesper Olsen. Er der også tæt. Men som jeg sagde i starten af kampen, i international fodbold, så skal man altså også have held og medgang for at vinde. Især på udebane, og held og mod medgang har Danmark i hvert fald ikke haft i denne kamp. To gange på stolpen, og et lidt heldigt faktisk mål, men til gengæld et mål, som er blevet dygtigt forsvaret af Tyskland. Sagt, og de var tilfreds med uafgjort, og vores Sepp Pjontek har i hvert fald også sagt, at han var glad for uafgjort, det ville blive en meget svær kamp. Og det er det sandelig blevet. Schweizerne i hvert fald allerede verdensmester en ting, nemlig i at forsvare sig og forsvare en 1-0-føring. Det er den schweiziske træner, Paul Wolfsberg. Kampen er forbi, og stor jubel her hos de schweiziske tilskuere. Og det forstår man jo så udmærket godt. Vi andre må rejse skuffet hjem. Vi må konstatere, at Schweiz nu fører i kvalifikationsgruppe 6 med 4 point på 2 kampe. 1-0 sejr på straffespark over Norge på udebane.
og 1-0 på hjemmebane. Her vi ser målet gentaget, er jeg sikker på. Her hvor Ivan Nielsen ikke får tilstrækkelig kraft i sit hovedskud, så Barberis 50-kamp jubilaren får scoret til 1-0. Og det mål, som svejserne så dygtigt forsvarede i hele anden halvleg. Jo, verdensmester i at forsvare et forspring på 1-0, det er de. Og de fører altså nu med 2 kampe, 4 point. Vi har stillingen her. Men og Norge på anden pladsen, 4 kampe, 3 point. Danmark, 2 kampe, 2 point. Irland det samme. Og Sovjetunion, 2-1. 2 kampe, 1 point. Men stadig ikke mange mål i denne pulje. 5-1-0-kampe og 1 på 1-1. Der kan hurtigt ske noget. Alle synes at kunne slå alle. Og det er jo nok det, vi danskere skal håbe på. Vi har jo Irland på hjemmebane i Københavns Idrætspark den 14. november. Og så de resterende kampe bliver næste år i 1985, da vi starter med at spille den 5. juni hjemme mod Sovjetunionen. Så den 25. september ude mod Sovjet. Den 9. oktober hjemme mod Schweiz. Den 16. oktober ude mod Norge. Og den 13. november i Irland mod Danmark. Det kan godt være, at vi først den 13. november næste år får at vide, hvilke 2 hold, der fra gruppe 6 skal videre til Mexico i 86. Forløbig står disse lykkelige svejsere bedst. Og med en 1-0-sejr, en heldig 1-0-sejr, men skabt på taktisk disciplineret spil af svejserne, slutter vi her fra Wankdorf-stadion i Bern.